Kære forældre, mit navn er Claus Ellemann, og jeg er formand for skolebestyrelsen her på Vestskolen. Jeg vil gerne på vegne af den samlede bestyrelse give jer et oplæg med baggrund i vores tanker og idéer til projektet Forpligtende Fællesskaber og Dannelse i Folkeskolen. Dannelse er et emne, som rører sig meget i tiden og bliver diskuteret og drøftet meget i skolekredse. Vores undervisningsminister Merete Riisager brugte faktisk sit indlæg på Sorø-mødet til at tale om forpligtende fællesskaber og dannelse i folkeskolen. Så derfor er det projekt og det arbejde, vi har sat i gang på Vestskolen, fuldt i tråd med også, hvad der rører sig på de politiske gulve. Når vi som skolebestyrelse tager debatten om dannelse og forpligtende fællesskaber op, så er det fordi, der er et stigende behov for, at netop dannelse bliver italesat, og der sættes fokus på at skabe fælles begreber for, hvad god dannelse er blandt vores børn i samspillet mellem os forældre og lærerne i skolen. Det handler jo om, at vi forlader skolen så parate som overhovedet muligt til den verden, der er udenfor, og derunder hører blandt andet vores dannelse og det at indgå i et forpligtende fællesskab. Vi hører i stigende grad om udfordringer med, at der lige mangler lidt blandt vores børn og elever i forhold til, hvordan vi skal gebærde os i skolen. Vestskolen er jo en værdibaseret skole, og I husker sikkert de 5 værdiord, men ellers så vil jeg da lige gentage dem, således at de sidder der til den debat, I skal i gang med. Det er jo respekt, ansvar, omsorg, fællesskab og mangfoldighed. Som forældre skal vi klæde vores børn på til, at de kan indgå i forpligtende fællesskaber og til den dannelsesrejse, der er at gå i skolen. Det gør vi dagligt ved den opdragelse, vi giver vores børn igennem hele deres opvækst. Skolen skal understøtte denne opdragelse, men skal jo ikke opdrage vores børn. Deres fokus ligger et andet sted. De skal undervise vores børn, lære dem noget, gøre dem nysgerrige på den verden, der er udenfor. Det er deres del af den dannelse, der gives i folkeskolen. Det er vigtigt, at vores børn udstråler den gode opdragelse, de har med hjemmefra, når de går herover i skolen. Det er vigtigt, at det, som man har lært derhjemme, for eksempel at sige godmorgen, eller tak for mad, velbekomme, eller at man rydder op, når man bliver bedt om det, at det tager man med sig hen i skolen. For der har man brug for nøjagtigt det samme som derhjemme. Det er det, der blandt andet er med til at gøre det forpligtende i fællesskabet på den rigtig gode måde. For husk på, at vi som forældre kan jo ikke styre vores børn hjemmefra, eller fjernstyre dem fra vores arbejdsplads via mobil eller sms. Vi skal tro på, at det, som de har lært derhjemme, det tager de med i skolen. Og hvordan gør de det? Det gør de jo ved, at vi som forældre siger til dem, hør nu her, det du kan finde ud af herhjemme, det kan du også finde ud af over i skolen, og det forventer jeg af dig. Det er den bedste indgangsvinkel, vi kan give vores børn, når de går over i skolen. Vi skal huske på, at vores børn, altså eleverne i skolen, sammen med lærerne er hinandens forudsætninger for, at der sker en god læring, og man får noget rigtig godt ud af det herhen i skolen. Med disse ord vil jeg gerne lægge op til, at I nu får en god debat i klassen på, hvordan I ser dannelse og forpligtende fællesskaber. Det er vigtigt, at I tager udgangspunkt i det oplæg, som eksempelvis kontaktforældrene har lavet til jer i klassen, eller det materiale, som lærerne har forberedt. Jeg håber på, at I får en god debat med fokus på jeres klasse, hvor I får drøftet, hvorledes I ser dannelsen kan foregå, og hvordan I kan bakke op om denne, og hvordan det kan udmønte sig i nogle forpligtende fællesskaber, hvor I sammen får skrevet nogle mål ned, som I kan arbejde med, lærere, forældre og elever sammen i netop jeres klasse. Jeg vil gerne sige tak til de kontaktforældre, som har været med til at lave oplæggene, og var flittige på vores kontaktforældreaften. Jeg vil gerne sige tak til jer lærere, som også har gjort et stort stykke arbejde i denne her sammenhæng. Og så håber jeg bare på, at I får en frugtbar debat til gavn for jer og jeres børn. Rigtig god arbejdslyst.